Hvad skal jeg sige egentlig? Hej! Hej, det er Alfreda! Og det er Freja T! Og du ser... Hej, det er Alfreda! Og det er Freja T! Og du ser... No ass! Hej vloggen! Så lige nu har vi teater med Berit Borg. Man kan godt se noget. Selveste Berit Borg. God. Starstruck. Vi har teater lige nu, og vi laver revy. Og Alfreda har lavet den her... Jeg har fået noget papir og lige meget sammen. Ej, man kan ikke engang se, hvor flot det er. Jo, der. Ej, det er faktisk ret pænt. Ja. Man kan ikke engang se det så grimt, det er jo rart. Altså, vi har teater, og vi laver revy. Vi skriver om lærerne. Et typisk lærermøde på VGE. Fra IT skal spille Anders Winther. Ja, du skal spille Søren Bjerg. Simpelthen. Jeg er næsten lige så skaldet. Ja, jeg er næsten lige så ikke. Så vi vil bare vise jer sådan en aften her på VGE. Sådan, klokken er 16:15. Det vil sige, at der snart er mad. God mad. Prank. Jeg tror bare ikke, der er nogen, hey, der er gode. For de hader mig. Så der kommer Ida Mose med sin trækbe. Ida? Ida Mose. Og snak om det går. Kom lige herhen. Følg om herhen. Følg lige, kig ind. Kig lige hjem. Sig hej. Gammel går, forlod, sig hej. Hey. Hvad er det så? Hey. Det er vores YouTube-kanal. Ja. Det er vores YouTube-kanal. Kors, hvad er det? Fuck, det er blevet kikset. Ja. Jeg mener nej. Altså, status er, at der er laks et sted. Ja, der er lidt laks tilbage, og så er der også kartofler. Vil du være med? Okay, så fordi der er laks og kartofler, så tænker jeg, at det er en god 3 ud af 10'er. Hvor det plejer at ligge på en 1'er. Ja, så yay! Nej, nu skal jeg vente ned af, så gør jeg sådan her på den. Sådan her. Hvor kan man kameraet se det? Der. Sådan. Spise lige. Hey Signe, er det Signe, er det fedt at gøre rent? Nej. Sådan der. Jamen det er dig, der er starren. Så hvordan synes du, det er at gøre rent? Det er helt fantastisk. Hvad synes du, Siv? Jehe! What do you want to say? Jeg gider ikke mere, jeg har så mange lektier for. What do you want? Er det nu? Hvad er nu? At vi skal se Pitch Perfect. Vi skal se Pitch Perfect? Ja. Hvad betyder det? Vi skal se Pitch Perfect. Så. Du må gerne vlogge mig herfra. Altså, nej, så... Hej, vil du være med?
du være med i vloggen? Ikke når det skal være på den måde. Ikke når det skal være på den måde. Så har jeg ikke lyst. Åh, det er din bud. Mm. Men den kan du jo godt lide at røre. Jeg vil også prøve. Så. Hey. Hey. Nu så du mig i skitøj tidligere. Nu rejser den så. Min pæk. Den er omskåret. Og den er flot. Ja! Skal vi ikke tage dig bedre fra computeren? Så okay. Og så tog vi jo grimme billeder. Og så var det sådan, ej, vi skal det på vores nye dør, fordi vi bliver nede, når der har en næste... Naturlig habitat. Naturlig habitat, selvom matematik for stik gør det. Vi sidder og græder over matematik med en lækker knop. Måske kommer jeg i seng i aften. Og så sine to seje telefoner, en iPhone 4 og en god pink Nokia. Godnat. Så hvis jeg kunne synge, så lød det jo egentlig ret godt.